Det her er faktisk vores koncert på vores første koncert på vores nye line-up. Og vi har fået den flotte fyr på bas. Giv ham en hånd! Vores næste nummer er på vores EP, som man kan købe lige derovre for 30 kroner. Og det hedder The Constellation! We'll be right back.
Det er det smukkeste sygning, det her. Tak til vores gamle trommeslager, som er lige herovre. Meget flot. Meget, meget flot fyr. Så giv lige med din hånd. Fuck you, Frenchies. Er I klar for en I'm
Kæmpe stor hånd til